projekt er om homoseksualitet. Ja. USA versus Rusland. Da-da-dam. Dam. Vi starter med USA. Du. Præsidenten i USA er Barack Obama. Obama. Freedom. Han er sort. Meget sort. Sort til. Ja. Ikke for at være racist. Nikke. I USA har 23 delstater gjort registreret partnerskab lovligt. Altså, det vil sige, at de kan blive gift. Det er for eksempel New York, Iowa og Californien. Arizona var en af de første, der gjorde det lovligt at være homoseksuel, men har for nylig ændret det. Ja. Så altså... I Arizona var der for et par uger siden en restaurant. Smuk restaurant, tak. Smuk. De nægtede altså at servere for et par, fordi de var homoseksuelle. Det var de så ikke tilfredse med. Nej, de ville godt have mad. Det var altså USA. Sjovt nok har vi også en historie om Rusland. Rusland er meget svært at tegne, så hvis det ligner en sal eller sådan noget, så må I undskylde. I Rusland er Vladimir Putin diktator. Bedre kendt som Putin. Putin. Han er imod homoseksualitet. Puha Putin. Puha Putin. Til vinter-OL i Sochi, til åbningsceremonien, havde Putin sammen med arrangørerne hyret et lesbisk band til at optræde. Det er altså dem, I kan se med guitaren op på den scene der. Det vakte stor opmærksomhed blandt medier som Facebook, Twitter, Instagram, TV2 Nyhederne, TV2 Sporten, flere kanaler. Venedig. Venedig. Hvad? Venedig. Til at blive Rusland. Nå, ja okay. Kanaler. Vi er ikke Italien til. Kanaler. Ja. Men i hvert fald, alle spørger om Putin, altså bedre kendt som Putin, har ændret mening. Til det ligner nok mennesker det der. Det ligner bolde eller Det kommer. Hvad kommer? Prøv lige at se der. Ja. Nu passer det sammen. Ja, men vi ved ikke om Putin han har ændret mening. Som I kan se, så har jeg tegnet ham med et overskæg. Så det må du undskylde Putin. Putin med overskæg. Ja. Han er ikke også hård. Jo, det har han nok. For at blive klogere på, hvad folk mener, har vi valgt at interviewe folk i Vejenområdet og spurgt dem om, hvem de synes forholder sig bedst til homoseksualitet. USA eller Rusland? Se lige de flotte flag, der var. Ja, altså jeg har det sådan med homoseksuelle, at det er mennesker ligesom alle andre. Ja. Jamen altså, det har jeg ikke noget mod overhovedet. Det er jo ligesom op til folk selv, hvad de har lyst til. Jeg synes, det er ganske fint. Altså, det har jeg ikke noget imod. Det er jo ikke noget, de har valgt. Nej. Det generer sådan set ikke mig. Det er op til dem selv. Ui, det var en god tema. Det er udtalt med sådan, altså, jeg accepterer mit ene tur. Ja, men det er jo sådan, det er. De kan ikke få at få. Jamen, det har jeg det helt fint med. Det er op til folk selv, jo. Jeg har ikke noget imod. Altså, det er deres eget valg, vil jeg sige. Det bestemmer de selv, hvad de vil. Godt. Altså, de må gerne gifte sig. Det har vi jo ikke noget imod, så altså, det er fint nok. Jamen, det tror jeg, de har en god holdning til. Jeg synes, de er meget neutrale. Det må jeg nok sige. Der synes jeg ikke, det er noget problem herhjemme. Jeg synes generelt, er det godt nok. Der er selvfølgelig altid nogen, der skal spille smart. Især unge mennesker, der får lidt for meget at drikke, tror jeg. Altså efterhånden, som det er blevet tilladt at blive viet i kirker og så videre, så synes jeg, at vi begynder at nærme os, at vi også ser på homoseksuelle som almindelige mennesker, ligesom alle andre. Acceptabelt. Altså, de er i det ene tur, og så...
Jeg synes, det er blevet bedre med årene. Betydeligt bedre, end det har været. Og vi er nok et af de lande, der accepterer det mest, tror jeg. Ja. Jamen, jeg synes, vi er blevet bedre til at tackle det. Altså, der har førhen var der problemer med. Jeg synes, det er blevet bedre. Vi er blevet mere åbne over for det der. Det er så ikke så svært at svare på, når man lige tænker på det OL, der lige har været, hvor der var en masse ballade med homoseksuelle derovre, så det er helt klart USA. Ja. Det er nok USA, vil jeg sige. Nu har vi jo lige haft vinter-OL, hvor Rusland ikke var så meget for, at homoseksuelle deltog i det hele taget. Så jeg tror, at USA kommer ind på den første plads der. Det er nok USA, altså. Ja. Det er der nok ingen tvivl om. Ja, det gør USA jo. Altså, Rusland, nej. Nej. Ja. Men vi er i det 21. århundrede, så er det. Ja, men Rusland, det er jo helt ude af flippen med. Så det må være USA. USA er de 2 lande. Jeg vil nok sige, at USA gør. Rusland er jo ret ekstreme ved det angår. Ja. Det vil nok sige, der synes jeg, at USA forholder sig bedst.